hvad det der med. Helt sikkert på fjender og retning øst, op ved det der industrielade. 5 her et skift. De skulle rykke før. Og vi er nået frem til punkt afvendt. Vi finder en god stilling, hvorfra vi har mulighed for at se og nedkæmpe den technical. Vi melder, når der sker noget skidt. Så lad os svæve. Gentag koordinat. Koordinat følger. 0, 9, 5, 1, 5, 0. Jeg har 4 mand. 600 meter for os. Lidt længere ud mod højre. Og banen bygget. Ja, har den. Det er modtaget. Afslut. Yes, vi har en patrulje længere til højre for dem også. 1 her 5. Retning. Sludder. 3 her 1. Vi har indsigt på nøjagtigt samme mand op i området. Der er 6 mand skift. Endnu længere til højre op i altså ud modtaget. Til de store, der bliver meldinger om flere patruljer i samme område. Vi er på hvert fald 3 patruljer nu skift. Det er oppe på den højde ryg der, der er de... Det er modtaget, vi holder øjnene på stilkesk. Modtaget slut. Okay. Ja. Fik du med på, hvad fanden vi skulle gøre i forhold til første gruppe? Vi skulle op på spredt orden sammen med dem ned mod den, de der teknikos, men vi ved ikke om de er klar over, at de der de er næsten lige stedt på. Det er stor nat. Ja, men det tror jeg de er. 3 her, 4 skift. 3 skift. I skal lægge op på 3 kom tilbage ind i forlængelse af første gruppeskift. Modtaget, hvilken side vil have sporskift? Højre side skift. Det er modtaget, altså mod vest skift. Det er korrekt skift. 3. gruppe, vi rykker op på vestsiden af første gruppe. 5 her, 1 skift. Spredt orden. Og det må gerne gå stærkt. 4 skift. Vi hører indsigt på endnu flere mand i retning syd-sydøst fra vores nuværende position på koordinat 0903. I den retning, 4, 5, 9 skift. Kommer vi i den retning? 0-9. Gentag koordinat. 0, 9, 0, 3, 1, 4, 5, 9, bestående af 6 mand, retning, afstand cirka 600 meter. Jeg har indsigt i retning syd, 1 mand. Og 2 af 5. Langt væk. Ja, og derudover så har jeg jo indsigt på en gruppe, der bevæger sig væk. Og 2 her 5. Fuck, men vi er bare deep in the shit. Det var sammen nok set. Og indsigt retning syd-sydøst, cirka 400 meter ude. Og de der er 6 mand, der er patruljer der. Ja, og så har vi de andre, der er nødt til det. 5 af et tidligere mål bevæger sig vest-sydvest. Well, this is gonna be fun. Kan det være sammen, da han går alene? Der ja, der er en gruppe derude, der er 300 meter væk. 5 her 3. Jeg har en gruppe 300 meter væk fra min position i retning syd. Og 3 5. Stort net. Jeg har køretøj. Undskyld, jeg har en patrulje 300 meter væk fra min gruppe retning syd. Og en patrulje yderligere, der bevæger sig væk. De er nu 500 meter væk. Skift. Is, der er også et køretøj dernede. Det er modtaget. Hvad er størrelsen af patruljen, der er tæt på? Den er almindelig gruppestørrelse plus technical kørende skift. Jeg vil gerne have dysen heroppe og gøre klar til at kunne nedkæmpe technical. Og 3 her 5 har I mulighed for at engagere technical skift. Vi iværksætter nu. Skift. 9-0, 9-0. 3. gruppe op F5. På spredt ordentligt i forhold til mig, retning syd, så vi kan engagere den der teknikum.
klar med det, måske. Dyse, du siger til, når du har indsigter, så åbner du ballet på teknikum. Hvis den kører væk, så er ballet lukket. Et ven. Jeg skal lige have en retning. Please. 90, 90, ja, der er mulighed for at tage screenshots, husk at gøre det. Retning 200, eller til 210. 2 er 4 skift. Og 5-1, vi har ikke umiddelbart indsigt på teknikeren mere fra vores positionsskift. Husk at bare blive fri i forhold til... Det er modtaget, har I indsigt på andre fjender skift? Ja, du kan selv dø af det på. Vi indsigt på tidligere nævnt... du har 3 lige værende. ...på koordinat. Så rykker jeg længere over. 090145 skift. For helvede, de her skide træer. Ja. Jeg må hellere det bare. Det er modtaget, når 3 åbner ballet, så engagerer I bare det. Jo, der er det. Vi har... Afstand. Et, følging, vandslut. Okay, hvis du kan få den, så jeg lægger... Afstand 300 meter. 3 engagerer teknikum på smule. 293 meter. 3 modtaget, vi sætter værk. I må gerne skyde lige snart, der er klar. Dyse åbner igen. Bagblæst fri. Skud kommer lige om et øjeblik. Skud kommer. Skud kommer. Kort. Okay, vær opmærksom på, at der godt kan være nogen nede i det der krat syd for. Det er der, vi så folk tidligere. Og det er dernede, ikke compound er? Det er det også, ja. Og mod vest også. Oh. 5 af 3. Oh, det vi fastholder her. Lige nede. Så er det godt fasthold her. Fasthold. Fanden sagde han. Vi er næsten nede ved vores mål. Vi har indsigt på compound med stor betonmur omkring skift. Form on me! Direkte syd. Direkte syd. Skift. Det er modtaget. Det er målet i indsigt. Modtaget. Vi er 250 meter ude skift. Ja, det modtaget. Jeg afventer bare nede ved bygningen. Modlut. Så der kommer der med jer. Tredje gruppe, vi går hen, og så laver vi sikring omkring bygningen hen retning syd. Det modtaget. Igor har god sigt herfra. Men kan du se compoundet, Igor? Ja, prøv at komme hen til bygningen her, der har været rigtig god dækning. Return to formation! I skift? Er det muligt, at jeg kan få et TP? 5A skift. Hvor befinder du dig nu, skift? 5A skift. Det er modtaget, jeg sætter det. 5 klar. Indtil. Tidligere nævnt føling fra Heintag. Har jeg ikke umiddelbart indsigt på? Alt jeg har set, det har været umiddelbart dødt via hegnet skib. Okay, Bo, har du øst? Det er modtaget. Ja. Jeg hører, han er nede i kammer. Så tager du bare vest. Når I mener, I har ryddet området oppe, så vil jeg gerne have, at I rykker ned mod tredje gruppe. Der er en position lige udenfor, hvad en mur her, du kan tage, hvis der er. Modtaget, jeg kommer med en melding, så starter vi at klæde området, og så får jeg koordinat på dem. Modtaget. Føling, føling. Det er sounds fun. Syd, sydvest. Og der er en technical med en monteret MG. Syd-sydvest. Syd-sydvest. Er det ikke den fra tidligere? Jo. Er det den fra sydvest, der står der på bakken i går? Retning 2, 10. Der står en ny
ny technical. Den er lige til venstre for den sidste. Det kan jeg ikke se. Det er det, jeg gør der fandme også. Vi skal have Bo hernede til mig. Kay. Ja. Samme retning. Ikke så højt op der. Jeg kan ikke se den herfra. Den er i busken. Der er træer, den står lige i busken derovre. Ah, ser den. Fuck, der Bo, sidder kom en herover til os. Kay og Igor har indsigt på skytten, så ser vi dem for dyssen. Jeg tjekker lige afstanden. Bo. 177 meter. Du er klar. Du må ikke sidde ned i kampen nu, men jeg melder lige. Nej, prøv lige vent. Ja, jeg melder lige. 5 af 3. Godt. Godt spottet, Igor. Jeg har ikke nogen skud. Vi har, jeg har indsigt på et nyt technical, næsten samme sted, hvor den anden er nedkæmpet. Vi gør klar til at nedkæmpe skift. Jeg har mistet jeg har mistet mine raketter. Så jeg har ikke noget ammunition. Det er modtaget, den er rigtig tæt på. Vi har ingen skud til dyse, så lige indtil videre, så fastholder vi bare og sikrer mod den skift. Du modtager. Hvis den udgør en trussel, den vender gun over mod, så er I clear til nedkæmpe, ellers så venter vi et øjeblik. Once, du holder bare sikring syd. Nede langs vejen, hvis du kan se den derfra. Jo. Kan ikke. Okay, så... Altså, jeg vil sige, at den er så tæt på, at den tør virkelig blive. Altså, ham der, han sidder med en fucking MG der, altså. Jeg kan godt nok 180 meter. Tredje gruppe gør klar det samme ildoverfald. Jeg tæller ned, når vi... engagerer. Og laver bare min retning. Det må jeg tage. Eller så komme ud på linjen, så kan du tage ned fra. Tage den. Det gør jeg. Fuck, hvor er det på stor ret, jeg lige gav melding. Ja. Tredje gruppe gør klar til at engagere Technico. Jeg tæller ned. Jeg vil gerne have en klar melding. Er I klar? Okay, klar. Måns er klar. Bo klar. 3, 2, 1, skyd! Sikkerhedsretning hurtigt. I befinder jer stadig oppe i industrien, ikke skidt? Ikke bemandet. Den er ja, vi har nedkæmpet begge. Ja, det skulle måske have meldt, da I kom. Nå ja, det var bare, at vi kunne se, at den var tom, så det var bare, så I ikke ville komme med om. Ja. Men, skal vi rykke? Hvis jeg har nedkæmpet den, så er det fint. Tredje gruppe gør klar til at rykke ud. Hørte du det her, Tim? 200. Hamonza på den ene side, kan på den anden, også i midten. De to teknikere, der er derude, de er dem Ginge, vi sætter værk. De har yes. Bare sæt i værk. Skal vi slutte på i tæet? Nej. Sådan rimelig hurtig gang. God afstand. Så vi tager den stille og roligt igennem forbi det her 700. Yes, når vi kommer derover til. Føling, vi er helt mand nede. Retning med vest, den næste. Se ham. Han er nede, jeg kaster røg. Vi skal jeg får ham op og stå igen. Yes. Og så stop dig. I må gerne rykke ned mod 3 og slutte dem. Modtaget, jeg skal også til at foreslå, at vi skal rykke ind i området, for vi kan ikke se en flyvende skid i her skift. Kan I se at komme op? Vi vil ikke miste det angreb. De kommer virkelig tæt her. 3 her, 2 skift. 3 skift. I har to ud på jeres højre flanke. Vi har brug for en... Tak. Vi har to ud på højre flanke, et på venstre flanke. Jeg tror, vi rykker ind sammen. Vi har brug for en defibrillator. Modtaget. Jeg kommer tilbage. Hej, har du en? 3-1. 3 skift.
Vi kommer ind mod compound fra Nordski. Det er modtaget, vi får lige sidste mand om, så er vi klar. Jeg har syd mod vest. Modtaget. Modtaget, vi rykker med ind af. Kære og Igor, I rykker, kommer bare, når I er klar. To her fedt. Resten af to grupper rykker ud. Når I kommer ned til compound, så må I gerne sikre vestlig side. Modtaget. Ja. 9-0, 9-0, her 5 meldinger, meldinger, skift. Her er 1 alfa, føling, føling, retning, eller den østlige del af, sydøstlige del af compoundet. En technical og 3 mand nedkæmpet. Technicalen er stadigvæk op, men gunnerne er nedkæmpet. Det er modtaget, pissegodt arbejde, og et til orientering, så skal I tage vestlig side af compound, skift. Nu skal vi kigge på den. Rettens, rettens østlige side, skift. Modtaget, vi finder os i østlige side af compound. Køretøj nærmer sig vores position, skift. 5 meter, vi er på den, skift. Det er bare ryk videre bare. Ja, vi er næsten en mand oppe på Tjentgiv. Vi har en teknikker, der står her, der er ubemandet og bruger det til sikringsskift. Vi rykker til forsvaret. Ja, det gør jeg bare. Vi har en indgang. Han stod syd-sydvest. Modtaget. Jeg prøver lige at komme til dig. To her, mand. Fuck. Det lyder som bagfra. Ja, nej, op mod okay. To her, mand. To skift. Pas lige på, men den skal ikke være opmærksom på blodet. Tak, så det er ret nemt at gå igennem med lette byggematerialer. Frem. Vær meget opmærksom på dem med Blue on Blue. Fordi her i Armor 3, der er sådan 50 caliber, den river lidt igennem alt. Hatsing, du sender på at score ret. Nej. Hold ja, her kan vi er på vestsiden. Skal danger close. Vi er fucked. Din blødning stoppede, så du kører ikke endnu, så jeg er nødt til lige at... Det er op. Would recommend at give mig ned... Vi har hård føling på marken syd. Det er Hamonsen. Han skal bare op. Igor, ham tager du. Ja, det er modtaget. Skal jeg skække ind? To støt, støt. Ja, spørgsmål, vi er klar. Var han ikke lige på den anden side der? Jeg ved det ikke. Det lyder som om vi kom fra sydvest. Jeg smider også lige en røggrøn af dig. Ja. Kan jeg kunne lige, hvis du hopper lidt fremad eller et eller andet. Skal vi rykke ind, eller hvordan skift? Sådan der. Ja. Skal vi gøre det, Kane? Der er en eller anden, der skyder mig. Du ved, hvor er det? Jeg kommer igen. Let's go. Okay. Jeg er klar til igen. Jeg er klar til igen. Det er sydvest. Stik sydvest. Vi er under heftig føling i indgangen. Vi har ikke mulighed for at rykke ind. Tre her. Et. Vi kommer
syd og vestlig rundt om rundt om compound, så vi bare få mig op på benet, så skal jeg nok fikse mig selv resten. Det er modtaget. Vi har føling fra sydvest uden for compound skift. Abandoned lige nu. Og 1 her 5, I går ikke no. ind i compound. Nej, jeg går ikke ind i compound. Træk ham lige væk, når du er klar. Han er deadly hurt, unresponsive, men han bløder ikke mere. Okay, jeg trækker ham lige væk. 2 her 5, har I indsigt? Kom on, tager på benen igen. Negativ, intet indsigt mod sydvest. Det er mod til. Og 3 her 5. 3 skift. Har I mulighed med stor forsigtighed at lomme nogle granater ind og nakke dem, der står derinde i skift? Det er modtaget. Jeg indsigt på et tyngt våben. Jeg prøver at smide granater på den skift. Fylling. Kom, Monza. Ja. Smid lige en granat i min task. Det er godt. Tak. Fylling, en mand ned i kæmpe ved sten. Nå, så er vi her igen, Igor. Så er vi her igen. Har vi sat en mand på TMG deroppe, eller? Ja. Granat. Nej, 0-0-3 kommer rundt fra det, fra det der. Vi kan ikke gøre det, vi kan lige omkring. Den lokale lydbar, tror jeg. Kom, tak. Ah, okay. Det var min granat, undskyld, jeg var nødt til lige at... Vældig. Kom on, så ryk med ind. Vældig. Jeg følger med. Niels, bare følg op. Resten af første gruppe, der er her, I må gerne rykke med en... Jeg tror det er fint. Jeg ryster ikke nu, så første gruppe, vi... Vi er med A's. Hvis I kan se rundt, så får sikkert ud i området. Jeg skal prøve Monday med at gå foran. Jeg har B-fra. Bombe. Ja. En mand til venstre. Ud af hus. Hæk. Tag ham til højre. Modtaget. En ind i vinduet. Jeg ved ikke om jeg fik ham. Der kommer bag huset. En lige foran. Dernede. En mand nede. Ja, tre skulle bare gerne være derinde. Contact, officer. Har vi nærmere lokation på, hvor de er? Den står lige rundt omkring nu. Der bevæger sig rundt i mit compound. Og tre, hvad er jeres position i compound? Hård føling ind midt i compound. Midt i compound? Rettelse i døråbningen compound. Nedkæmpet tæt på. Overgår det personligt, ikke mere. Der er hvid smuk bag os. Der er en, der er hotmiker lige nu. Der er en har. Ja, du er hotmiker. En nedkæmmer ved huset. Jeg rykker ind. Jeg løber hen mod huset. Ja, du er alene lige nu. Og hvor er det her, Monza? Jeg venter herovre. 4, fall back! Jeg er nede til over, jeg har overgået til fjendevåben, jeg har skudt. Modtaget, jeg kigger lige til... Ja. Det gør du bare. Pas på i vinduerne. Der er et vindue her. Den mand inde. Jeg kan ikke se nogen inde i huset. Herr Monza, han... Kan du se nogen om på venstre side? Jeg ved ikke, hvem vi har, men dem der sidder og skyder fra... Er der clear på venstre side, Igor? Med compoundet, er I sikker på, at I ikke er ved at lave blue and blue? Der er tre vinduer nedad. Ja, vi går ind i bygningen. Jeg er modtaget. Herr Monza, han er tilbage. 9-0-9-0, tager tjek. Er der en finde ude? Vi er lige efter. Go. Der er en nedkæmpe her. Der er våben. Jeg går igennem. Rykker højre. Clear. I det her fem, ved teknikals østligt for compound, en mand gående rundt med stort våben. Jeg kommer med rundt. Jeg sikrer mod udgangen. 5 af 3, compound clear.
skal vi sætte 1 her 5, han render nu rundt i 7. østlige side af compound. 1 her 5, modtaget. Vi lægger ham. Godt, 3 her 5, det modtaget. Hvor meget ammunition har du igen? Okay, fordi så vil jeg hellere skifte tilbage til min gamle. Jeg har... du kan godt sagtens få noget mig, så. Bare lige have en enkelt af 2. 2, indstil skydning, indstil skydning. Jeg smider det lige her. Yes. Der er 2 max'er, det var okay. Godtaget.